ønsket en historie. Ja, det har du faktisk. Som ligesom at putte penge i en jukebox. Du ønskede det allerede sidste gang. Du ønskede nu sidste gang, der sagde jeg, at det kommer jeg ikke til at fortælle. Det var, vi var ude at rejse i Mexico, og så fortalte du om en anden gang, du havde været ude at rejse. Ja. Og jeg kan ikke, altså ikke engang huske den i detaljer. Jeg kan bare huske, det var helt vidunderligt, og jeg fik det rart ind i min krop. Ja. Og tænkte, der er jeg så uselvisk, at det vil jeg også gerne have, I har det sådan. Mm-hmm. Du var ung. Jeg var ung. Vi er mange år tilbage. Du er ikke som nu. Vi er. Nej, du var ung. Jeg var ung. Vi er 12 eller 4 år tilbage, afhængig af hvem du spørger. vi er 12 år tilbage. Jeg var 20 og skulle ud at rejse med to kammerater, Lasse og Mikkel, til Thailand. Mm. Ja. Klassisk. Ja. Vi skulle øhoppe lidt, og så skulle vi dykke lidt. Alle tre dykker. Er I på Pippi? Vi kom omkring Pippi. Ja. Ja, det gør vi faktisk. Vi skulle blandt andet til Koh Tao, og forhåbentlig se hvalhajer. Mm. Var virkelig noget, vi så frem til. Og ja, så er det virkelig at understrege, at vi var unge. Altså. Hvorfor synes du, er det en ubehagelig historie? Nej, men det er da unge. For nu har jeg sagt, at jeg fik det så rart ind i kroppen. Jamen, det er også rigtigt. Så. Vi var unge, udødelige og liderlige. Ja. Nå, men det var man så jo. Så I var unge? Ja, ja. Vi var unge. Jamen, man var jo særlig liderlig dengang. Altså, ja. Allerede på turen dernede, der er en mand foran mig, som siger, at okay, lige tager sidde lidt tilbage og siger, at du kan prøve. Nå, men vi rejser så. Der er en flue herop. Ja. Jeg har ikke set en flue i 5 måneder. Godt. Vi har så rejst. Det bliver. Det er jo min sidekick. Jeg har altid med. Ja. Ligesom lige trækker grin. Ja, ja. Nej, men vi har så rejst nogle uger, og vi ankommer så til Koh Tao. Ja. Og vi får ligesom at vide, at det er en meget fin måde lige at se øen på, ved at lege nogle scooter. Ja. Og køre rundt om øen, for det er et ret lille ø, så man kan hurtigt lige tage en tur. Og vi synes, det lyder vidunderligt. Og jeg siger, lad os gøre det, men jeg skal ikke køre en scooter. Fordi jeg har 2 gange prøvet det tidligere, og begge gange kørt direkte ind i en mur. Ja. Fordi jeg kan simpelthen ikke styre det der med, at speederen er heroppe i styret. Det er simpelthen, det havde jeg rigtig svært ved. Ja. Så jeg siger, jeg vil bare gerne sidde bag på Lasse. Og så siger Mikkel, du vil også bare sidde bag på mig. Og siger, ja, yeah, nu sidder jeg sidder bare lige bag på Lasse. Og så siger Mikkel, det er da underligt noget, du kan lige så godt bare sidde bag på mig. Og siger, nu sidder jeg lige bag på Lasse. Det er bare fordi, det er lidt mere tryg ved, han har motorcykelkørekort. Ja. Og så siger Mikkel, jeg har scooterkørekort. Det har alle, der er fyldt 18. Jeg har scooterkørekort. Og 100% af gangen, jeg har kørt ind i en mur. Så jeg siger, jeg vil bare gerne sidde bag på Lasse. Og så siger Mikkel, det er noget fucking pis. Hvorfor gør du ikke sidde bag på mig? Jeg forstår ikke, hvorfor det er et problem. Jeg vil bare gerne sidde bag på Lasse. Og siger Mikkel, du har din egen scooter. Ja. Og Mikkel er sådan, det er noget fucking bullshit. Og så er jeg sådan, fint Mikkel, fint. Så sidder jeg bag på dig. Ja. Super, siger Mikkel så. Og så leger vi 2 scootere. Og så siger Lasse, hvorfor vil du ikke sidde bag på mig? Så kører den igen. Så tager vi en tur. Ja. Jamen, vi ender med at sidde bag på Mikkel, og så kører vi ligesom afsted, og vi har selvfølgelig hjelm på, men ud af det har vi jo bare badeshorts på. Altså, der er jo ikke noget beskyttelse som sådan. Og så kører vi ligesom afsted, vi kører på en asfalteret vej nede ved stranden, og Mikkel og jeg kører forrest. Og så betyder man, så kommer Lasse sådan op på siden af os, og så siger han sådan, huh! Så I hende? Og så vækker du sådan, nej! Og så vender vi os om for at kigge efter en anden ligegyldig pige i bikini. Og så siger det bare bang! Og så hamrer vi bare ned i asfalten. Og jeg ruller sådan ned i en grøft, kan jeg huske. Og Mikkel kommer sådan ned til mig, har du dårligt? Og han er sådan, fuck, er du okay? Og jeg kigger på ham og er sådan, er du okay? Fordi han bløder rigtig meget. Mange steder. Og heldigvis er der så et hospital, 300-400 meter længere ned ad gaden. Så Lasse får os ligesom derned, og vi ankommer. Og så I sidder 3 på hans scooter? Ja, ja. Han har motorcykelkørekort. Så du ved, der skal vi bare startet. Det gør man i Asien. Sidder 3 familier på en scooter. Det kunne man sagtens. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor I forstår Mikkel det, til at starte med, faktisk.
Vi kommer ind på det her hospital, og der er en eller anden, der beder om noget ID. Sådan, do you have some ID? Og I siger sådan, jeg er ret sikker på, at Mikkel har et scooterkørekort. Det kunne være fedt at bruge det til et eller andet. Og så kommer vi op på hver vores briks, og så bliver der bare hældt jod i vores sår, og det gør sindssygt ondt. Og vi sådan skriger og græder, og du ved, Lasse skriger af grin. Altså, han elsker den her situation. Hvor liderlige er I for det tidspunkt? Vi er jo meget lidt liderlige, så det er bare... og så bliver vi syet rundt omkring. Jeg bliver syet på, jeg slår primært mit knæ ned i asfalten og bliver syet her. Men så Mikkel altså, bliver syet i panden, begge arme og det ene ben. Og så slår sig utrolig meget. Og så bliver vi jo altså, får forbindinger på, og altså, Mikkel ser herrens ud. Så det er jo, altså, det er jo hele ferien, der er ødelagt her, fordi han kommer ikke til at dykke. Altså, må vi jo bare sige, det vil være... Det vil være farligt. Så er der hejer, ikke? Ja, så er der hejer. God mading for os andre, måske lige kaster ham ud. Men jeg ved ikke, hvad han ligner. Han ligner en dreng, der forsøgte at klæde sig ud som mumie, men er løbet tør for toiletpapir. Og så, det ligger en dæmper på ferien. Altså, det gør det jo. Og de næste par dage sker der ikke så meget, og vi prøver ligesom at lave nogle aktiviteter, hvor Mikkel kan være med. Suger et surør. Kalaha. Ikke engang, du ved. Au. Ja. Så har vi ligesom snakket om, at det jo ikke kommer til at ske dykkemæssigt for Mikkel. Men Lasse og jeg vil stadigvæk gerne. Så vi bestiller 3 dyk en dag. Ja. Og så aften før vi skal ud på det her dyk, så er vi nede på stranden og får en øl. Og så sker der det, at der kommer 2 piger hen, som hedder Sif og Marie, som vi har mødt tidligere på vores ferie, og Mikkel er super glad for Sif. Jeg synes virkelig, hun er sød, og der har været lidt fløjt, men der er ikke rigtig sket noget. Og nu kommer de hen til os der, og jeg ved ikke, hvad Mikkel ligner. Altså, det er også noget, der er forbinding på hovedet. Det ser så dumt ud. Det er svært at være ovenpå. Ja. Og vi hygger os alligevel sådan på trods. Så går pigerne op for at købe en øl. Og så siger Mikkel, jeg går hjem. Og så er vi sådan, bliv nu og hygge lidt, Mikkel. Og så er han sådan, hold nu jeres fucking kæft. Altså, jeg er på penicillin, jeg kan ikke drikke, min ryg klør, jeg kan ikke nå. Altså, han er så negativ. Og det forstår vi også godt. Ja. Så han padler hjem af. Og så siger jeg ligesom til Lasse, nå, skal vi gå med hjem? Altså, vi skal tidligere op og dykke i morgen. Og så Lasse sådan, nu er vi lige ude, nu tager vi lige et par øl. Og siger, okay, men lad os gøre det. Så vi drikker nogle øl, og så du ved, pludselig går nogen hen med en spand med en drink i, og så drikker det. Det lyder som Thailand. Ja, det lyder meget som Thailand. Jeg ved, man er 20, ikke? Du får en spand, og man er sådan, det er en god idé. Så drikker det, og bliver rigtig fuld, og så på et tidspunkt kommer Lasse hen til mig og siger sådan, jeg går lige ud og bader med den her søde pige fra Sverige. Og så er sådan, ja, gør det. Og så forsvinder han, og så drikker jeg videre og med mig selv. Og så har jeg sådan ting med, når jeg bliver rigtig, rigtig stiv, så får jeg lyst til at ringe til min mor. Ja. Var hyggeligt. Ja. Ja. Det synes jeg er hyggeligt. Det ved jeg ikke, om hun synes, men det har jeg en ting med. Gør du stadig det? Ja, det er godt på nogle gange. Jeg snakker også med min far, når han er stiv. Det er lidt underlig familie. Og så jeg går op til 7-Eleven, kører sådan en telefonkort, ringer hjem til min mor og står og snakker med hende. Og så på et tidspunkt, så dukker Sif og Marie op. Ja. Og så kommer de hen, og så begynder de sådan at danse op af mig. Og så siger jeg sådan til min mor, at lige 2 sekunder. Gå væk. Flyt jer. Hvor kom vi fra? Jeg hygger mig, for helvede. Så siger jeg lige til dem, hvad så? Og så siger de, det er fordi, vi bor på den anden side af øen, og den sidste bus er gået, så vi mangler sted at sove i nat. Og så bruger jeg jo min 20 års erfaring med kvinder og får sagt... Right. Jeg havde ikke... Jeg får næseblod, det der sker.
så lægger jeg ligesom på mami der, og så siger jeg, for helvede, gutter. Vi har en bungalow længere nede her. I er meget velkommen til at komme overnat. Og det vil de super gerne. Mm. Så vi går ned mod bungalowen, og så siger jeg, det her, det er jo fantastisk. Altså, det er jo mig, der redder ferien lige nu. Ja. Fordi Lasse er ude og svømme med en eller anden svensker. Mikkel ligger nede i bungalowen, har pisse ondt af sig selv, og er glad for Sif, og så kommer jeg med Sif. Og jeg synes jo, Marie også er lidt sød, så det er, sådan, det er en genial plan. Ja, altså, ja, det er smukt. Ja, det er det. Det er det. det er godt lavet. Er det ikke det? Og du har bare stået med en telefon, og så skete det der. Ja. Det skulle godt lavet. Nå, men vi kommer så ned til bungalowen, så siger til pigerne, bliv lige herude. Fordi så tænker jeg, jeg vil lige væk, Mikkel. Jeg tænker, jeg lige vil sige, hey Mikkel, pst, vågn lige op. Tag noget det, du rent på. Børst dine tænder. Jeg har noget med hjem. En præsent. Ja. Hvad er det, vil være sådan, er det pizza? Næsten lige så godt. Så åbner jeg ligesom døren. Og så har vi jo altså en dobbeltseng og en singleseng. Ja. Så hver gang vi tjekkede ind et nyt sted, så slog vi ligesom om, nå, hvem fik lov til at få singlesengen, og hvem skulle slet gå i dobbeltseng. Mikkel og jeg har tabt. Så Mikkel ligger over i dobbeltsengen med musik i ørerne, sover. Men så over i singlesengen ligger Lasse. Og det kommer fuldstændig bag på mig. Ja. Han skulle være derude, jo. Ja, derude. Hvad er det ikke derhen? Så jeg er sådan, oj, hvad? Wow. Og så de der piger sådan, altså må vi komme ind, eller hvad? Og jeg er sådan, oj, oj. jeg ved ikke lige, hvad der skal ske lige pludselig. Altså, og så presser de sådan ind, de der piger. Lige pludselig står vi sådan alle tre inde i bunkerloven, og bare kigger på de her to sovende mænd. Så siger de sådan, hvor skal vi ligge? Og så får jeg sådan bare sagt, jeg ligger i dobbeltseng. Good luck. Ja. Og så Sif der tager så alt sit tøj af. Ja. Altså alt. Og så går hun ned til Lasse. Og Lasse har været ude at bade med den her svensker. Så har ligesom våde shorts. Så sådan for første indgang på ferien gået helt nøgen i seng. Så han vågner ved, at en meget smuk nøgen kvinde kravler ned til ham. Og der er sådan ret lyst for noget. Og der er sådan. Nå, men så der er sådan ret lyst for måneskinnet. Så jeg bare husker altså tydeligt, hvordan han sådan kigger op på mig bare sådan. Hvordan har du? Hvad har du? Hvad sker der? Og jeg var sådan. Det er bedre end pizza. Ja, præcis. Og så er jeg bare sådan, åh, fuck, okay, nu må jeg så fokusere på Marie. Så jeg lægger mig ned i sengen med Marie, og så begynder jeg at kysse lidt med Marie, og så ligger Lasse derovre og kysser med Sif. Og så på et tidspunkt, så sætter Mikkel sig bare sådan op i sengen. og tager sådan musikken ud af ørerne. Og så kigger han på os, og så er han sådan bare sådan, det mener I kraftedeme. Det er så dårligt. Fuck jer. Og tager en musik igen og bare lægger sig ned. Så går Marie kold, altså lige bagefter. Vi når kun lige at kysse et par gange. Hun er bare væk. Og så ligger jeg bare hele natten og kigger på Lasse, som har det længste sex. Jeg ligger bare sådan og kigger. Hæpper lidt. Kom så i munden. Og det var, han har fået meget tan, så du ved, hans røv er bare kridhvid. Og den er bare blænder mig sådan hele tiden, når den sådan kommer op. Det er en frygtelig nat. Ja. Det er en frygtelig nat. Og da det så sådan endelig slutter, så er sådan, ej, endelig, nu kan man få noget søvn. Så ringer mit vækkeur klokken 6. Vi skal ud og dykke. Og så kigger jeg over på Lasse og sådan, vi skal ud og dykke nu. Og Lasse er sådan, ja, jeg skal ikke ud og dykke. Jeg har ikke sovet. Jeg skal ikke ud og dykke. Og der kan jeg mærke, at sådan, han har dykket hele natten. Nu skal jeg kraftedme mig også ud og dykke. Så jeg bare sådan, vi skal ud og dykke, Lasse. Og det var også fordi, vi havde betalt for det. Og det var 1.500 kroner. Altså, det var en formue dengang. Ja. Ikke så meget dag, men dengang, det var jo. Det er ikke engang på sko. Ja, det. Eller hvad er det, man plejer at sige? Nå. Så jeg får simpelthen overtalt Lasse, så vi sniger os ud. Og så går vi ned til sådan en dykkershop, hvor vi skal mødes klokken 6.
Og der er nogle andre backpackere. Og så kom vi ud på en båd, der er klokken 6:15. Og der er bare store bølger. Rigtig store bølger. Men jeg spørger, du har ikke sovet overhovedet? Ingen af os har sovet. Nej, nej. Og vi har drukket rigtig meget. Det er ikke noget, jeg vil anbefale folk at gøre. Spritstykning. Ja. Ja. Og vi kommer ud på den her båd, og så er der en dykkerinstruktør, som ligesom snakker lidt med os, og så siger han så, når vi kommer der ned, så skal Lasse og jeg bare holde os bag os, fordi vi virker som de mest erfarne. og vi er super duper. Og så er vi jo hinandens buddies, så vi skal sådan tjekke hinandens udstyr, vi er bare sådan, det ser fint ud. vi får det rigtig dårligt ud på den båd der. Og så kommer vi jo ned i vandet, og kommer ned på de der 18 meter. Og så kan jeg bare mærke, der er noget, der sådan, hele tiden sådan piller mig ned ved knæet. Sådan, og så har jeg jo det her store åbne sår, hvor der bare kommer fisk hele tiden hen. Og æder af mit knæ. Og jeg prøver hele tiden sådan at få dem væk. Men så hver gang jeg gør sådan her, så er der en ny. Ligesom den flue derfor. Det er der bare hele tiden. Så jeg bare sådan ret hurtigt sådan, det er en præmis for det her dyk. Ja. Og så fortsætter bare med de der 20 fisk omkring mit knæ. Så tag det knæ. Hvad bruger jeg det til? Jeg ved ikke, hvad jeg bruger det til. Så går der 10 minutter og sådan noget. Så kan jeg mærke, at jeg skal kaste op. Det er en vanvittig situation. Ja, det er en vanvittig situation. Det var ikke en ordspilsjoke. Nej, men det er det. man kan ikke, jeg ved ikke, hvor mange som har dykkercertifikat, men man kan ikke bare lige svømme op. Nej, så eksploderer dine lunger. Ja, dine ører, alle ryger. man er nødt til at holde pause undervejs, så jeg kan godt huske, så skal man lidt op, og så være der i 2 minutter, og så længere op. Det er og så lidt længere. Det, ja. det forstår Brække ikke. Nej. Og jeg kan godt huske, dengang jeg tog dykkercertifikat, der lærte vi, hvis I skal kaste op ned under vandet, så det er vigtigt, at I gør det igennem mundstykket, altså det man ligesom trækker vandet med, fordi hvis man bare tager den ud og kaster op, så kommer der saltvand ind, så drukner du. Ja. Så du er simpelthen nødt til at beholde den inde i munden. Ja. Ej, men sorry. Og jeg er også bange og sådan, det er jo ikke en fed oplevelse. Så du bliver tænder det sammen? Ja, jeg bliver tænder sammen, og så holder jeg sådan for at holde den inde-agtigt, og så knækker jeg mig bare, og så kommer der en sværm af fisk. En boble, der bare æder alt det her. Det er meget organisk. Circle of life. Ja. Og jeg bliver bare, men alt kommer ikke ud, for det er ret. Altså, der er mange stykker af bræk, der bliver derinde, som jeg bliver ved med at få ind og ud, så jeg bliver sådan, altså, jeg bliver jo ved med at kaste op. Lasse ser det, altså, det var vidunderligt sygt. Og bagefter dykket, kommer vi op i vandoverfladen og bare ligger og knækker os derop og ikke kommer op på båden, og vi har det sygt dårligt, og instruktørerne er sådan, er I okay? Og vi er sådan, vi bliver lidt søsyge. Og så siger vi bare, at vi skal ikke ud og dykke mere. Vi vil bare gerne ind på øen. Og så er de sådan, at vi sejler først ind, når vi er færdige med alle tre dyk. Og så sidder vi den der båd. Så bliver vi bare her og slapper lidt af. Og så ligger vi bare op på sådan et tag på den der båd, og bare har det altså frygteligt. Ej, 1.500, det er også nogle dumme penge. Præcis. Jeg har aldrig fortrudt noget så vildt. Og jeg sådan, altså, jeg spørger ikke ind til, om de andre ser en valhaj på deres. Jeg kunne ikke overskue og høre om det, så det aner jeg ikke, om det skete. Så det var meget bare sådan, men altså, det er jo meget historien. Men altså, når vi snakker om det, vi griner jo rigtig meget, Lasse og jeg, og vi snakker også om, hvis der skal kontakte Mikkel igen. Fordi vi har faktisk ikke set ham. God gamle Mikkel, altså. Vi laver en smuk slag i funden der. Mine damer og herrer, åben selv. Tak.